Daniel Norman Stern var professor i både psykologi og psykiatri. I 1987 blev han professor i psykologi i Schweiz, og derefter professor inden for psykiatri i 1990 i New York. Han arbejdede i Schweiz med behandling og forskning i det spædebarns psykiske liv. Han dokumenterede, at det spædebarn er mere aktiv og udadrettet end hidtil antaget. Hans hovedværk hedder Barnets interpersonelle værk, der er udgivet i 1991, og det har fokus på barnets selvfornemmelse med tæt forbindelse til barnets måde at relatere sig til andre. Hans revolutionerende spædbarnsforskning ved at undersøge, hvad der i spædbarnets adfærd kunne tjene som svar på de spørgsmål, man ønskede at stille. Stern har haft stor betydning inden for psykologien og spædbarnets udvikling. Hans observationer og teorier har vendt op og ned på opfattelsen af spædbarnets indre liv. Tidligere undervurderede man spædbørns evner til at indgå i sociale samspil. Man troede kun, at spædbarnet kunne skelne mellem gode og ubehagelige situationer. Efter Sterns teorier har vi fået en større forståelse for, hvad det lille barn er i stand til. Lige fra fødslen er det lille spædbarn kompetent, altså nysgerrig og udtrykker følelser, glæde og begejstring. Kort tid efter fødslen kan barnet høre og kende forskel på en række forskellige ting. Sterns teori var, at vi mennesker går igennem 5 udviklingsfaser igennem hele livet. Hver fase starter på hver deres tidspunkt i et spædbarns liv. For eksempel starter kernerelateringsdomænet, når barnet er 2-3 måneder gammel, og disse 5 faser er aktive hele livet igennem, specielt når det gælder forhold til andre mennesker, eksempelvis relateringsområderne. Og barnet vil aldrig vokse fra nogle af disse relateringsområder. I første fase forholder barnet sig meget udforskende og aktiv omkring sine omgivelser. Barnet kan se forskellige ting, f.eks. som lys, og samtidig genkende farver og former af forskellige genstande. Spædbarnet er langt mere optaget af sin omverden og specielt andre mennesker. Barnet er nu i gang med at danne en psykisk model af moderen, f.eks. i ammeepisoden, og barnet er samtidig meget optaget af samspillet med moderen og faren. Mellem 8. og 12. uge indledes et spring i barnets egen udvikling. Dets evne til socialt samspil, f.eks. ved at pludre og have øjenkontakt længere tid ad gangen. Barnet begynder at skelne mellem egne handlinger og konsekvenser i yderverdenen, f.eks. når jeg hiver en snor, ringer klokken. Barnet lærer det ikke-sproglige grundlag for det sociale samspil. Hvis moren gør noget usædvanligt, som barnet ikke er vant til, så kan barnet blive ulykkeligt eller ked af det, fordi morens ansigtsleje bliver for intens, voldsom, og barnet vil derfor reagere med at vende ansigtet væk. Derefter opfanger moren signalet og tilpasser sin adfærd til barnet. Det er afgørende, at barnet oplever, at moren befinder sig her nu, sammen med det, og ikke psykisk et andet sted. I denne fase begynder barnet at opdage, at det har sine egne subjektive oplevelser, som ikke er synlige for andre. Mor og barn deler samme følelser. Barnet kigger på moderens reaktion, før de selv reagerer. Moderens adfærd ændres efter, hvilket humør barnet er i, og omvendt. Og barnet kan fornemme moderens humør på hendes stemme. For eksempel, hvis barnet er ked af det, så ændrer moderen sin stemme efter barnets humør. Bedst. Det verbale selv, 15-30 måneder. I fjerde fase fra 15 til 30 måneder begynder barnet at snakke og kan ikke få nok af omverdenen. Men der er også en bagside, som ifølge Stern er, at ord ikke er gode til at takle oplevelser. En del af de ikke-sproglige oplevelser kan ikke beskrives præcis med ord. Fra nu af er der 2 forskellige udgaver af selve oplevelsen og ordenes nye verden. Stern pointerer vigtigheden af, at forældre og andre er bevidste om risikoen for disse brud mellem barnets oplevelser og den sproglige tolkning på dette tidspunkt i barnets udvikling, hvor det kæmper med at lære nye regelsæt for gamle oplevelser og erfaring. For eksempel, hvis et barn leger i sandkassen og er blevet helt beskidt, skal forældrene ikke starte med at sige, puha, det er ulækkert. I 5. og sidste fase begynder barnet selv at kunne fortælle historier om de hændelser og oplevelser, som barnet har været ude for. Barnet fortæller ofte historier om sig selv, men det definerer ikke kun fortiden, det skaber ligesom også en identitet hos barnet. Og denne proces, den foregår hver dag, og det er mange gange hver dag. Ved at barnet fortæller om tidligere hændelser, for eksempel det kunne være i børnehaven, så eksperimenterer barnet med at blive sig selv. Fysiske forstyrrelser, de kan forekomme ved at barnet skaber forvrængninger af virkeligheden, altså bilder sig selv noget ind. Og det kan så forekomme, fordi der sker et stort skel mellem selve oplevelsen og den virkelige historie. Stern har haft stor betydning inden for psykologien og spædbarnets udvikling. Hans observationer og teorier har vendt op og ned på opfattelsen af spædbarnets indre liv. Tidligere undervurderede man spædbørns evner til at indgå i sociale samspil. Man troede kun, at spædbarnet kunne skelne mellem gode og ubehagelige situationer.
Efter Sterns teorier har vi fået en større forståelse for, hvad det lille barn er i stand til. Lige fra fødslen er det lille spædbarn kompetent, altså nysgerrig og udtrykker følelser, glæde og begejstring. Kort tid efter fødslen kan barnet høre og kende forskel på en række forskellige ting.